Hej så folkens, det er Flødebørn her, og i dag skal vi spille noget mere Minecraft. Vi var jo i den her landsby, jeg var faktisk... Jeg er faktisk taget ud igen, fordi jeg døde. Men nu skal vi hjem af. Og jeg vil grunden til, at jeg tog herud, det er fordi vi skal have Per med hjem igen. Vi kan ikke bare efterlade Per her. Nå, vi har sgu lige... Og så er tanken egentlig, at vi skal bygge noget ting, når vi kommer hjem. Nå, Per. Lad os komme hjem af. Og vi skal... Den her vej, tror jeg nok. Vi skal mod... Ja, nedad. Og nedad, ja. Så vi skal den her vej. Men vi ses... Når jeg kommer hjem af. Vi skal... Inden vi går hjem af, så er der lige noget, vi skal. Og det kunne godt være en dagsrejse. Jeg har placeret... Skal jeg se, hvor er det henne? Vi skynder det lige. Det er herinde. Per bliver stående. Herinde har jeg placeret en seng. Den vil vi gerne have med. Vi kan... Alle de der seats, det er lige meget. Dem har vi masser af derhjemme. Skal vi se... Nedad. Det skulle bare være den her vej. Og vi ses, når jeg kommer hjem.
Så er vi tilbage igen. Det tog nogle par dage. Nå, men det vi skal i dag, det er, at vi skal bygge en sugarcane farm. Og så skal jeg se, om jeg kan finde ud af det. Vi skal allerførst have nogle observers. Og nogle. Så der skal vi ned i en af kisterne, vi skal ned i. Vi skal have dem her. Lad os lige komme noget af alle de her ting ind. Det har jeg ikke brug for på vejen. Det der kunne vi godt bruge. Ikke lave den i en furnace, eller skal man lave noget andet nu? Den er jo nemlig opsættet til en slags, så lad os se. Hvordan er det, vi laver de her observer? Dropper, dispenser, observer, cobblestone, vi skal have noget redstone med. Det har vi også et eller andet sted. Det har vi der. Og 5. Det var det, vi skulle bruge til det. Vi skal have noget guld. Vi skal have noget mere guld. Har vi ikke det, vi har? Vi har noget guld der. Guld ores. Der er vi altså lige. Eller er det fordi, der er glas i? Nej, det er fordi, der er glas i, så kunne den ikke klare det. Ja. Fordi vi skal have 2 powered rails. Hvordan er det, vi laver det? Er ikke noget med, det bare er sådan her, og så en stik? Nej. Hvordan er det så, man laver? Skal der noget redstone i? Power rails. Der er sgu noget redstone i. Og 6, det er mere end rigeligt. Vi skal kun bruge 2. Så skal vi have noget dem her, fordi vi skal lave nogle almindelige rails også. Og det er sådan her, man gør, er det ikke? Almindelige rails 16, det er mere end rigeligt. Så skal vi have en hoppercart, eller en minecart. Vi skal faktisk have en til, vi skal have flere, vi skal have 7. Fordi det vi så skal, vi skal have noget mere jern, tror jeg. Vi skal have 1, 2, 6 hopper styks. Mere jern, masser af jern her. Da. Fordi så skal vi lave, hvordan er det med, er det ikke sådan her, man gør det? Hvordan er det, vi laver sådan en? Altså sådan der. Dem skal vi bruge et par stykker af.
bruge 1, 2, 3, 4, 5. Og så skal vi bruge 1 til, fordi vi skal lave den ene, skal vi lave... Og vi skal bruge 1 til. Det tror jeg da nok. Godt, hvad så? Så skal vi bruge noget cobblestone, det har vi. Vi skal bruge noget redstone, vi skal bruge noget mere redstone, fordi vi skal lave nogle redstone. Hvad kan jeg lægge væk? Jeg kan lægge glasset væk, det har vi ikke brug for. Andesite har vi ikke brug for, og det der har vi ikke brug for, det har vi ikke brug for. Sugarcane skal vi bruge. Vi skal bruge nogle redstone blocks. En. 2 3. Nej, jeg skal vel kun bruge 2. Så det er nok. Nå, lad os prøve at se, om jeg kan finde ud af det her. Vi skal også lige have noget jord. Det har vi masser af, kan jeg se. Så det har vi ikke behøvet at bruge for mere. Vi bygger den her over lidt væk fra basen. Så vi skal se, så skal vi have her. Lad os være, vi sover lige en gang. Jeg synes, det bliver så hurtigt nat. Det er da også ved at blive nat. Nå, lad os så starte på den, mens vi venter på, at det bliver nat. 1, 2, 3. 1, 2. Nej, den skal... Den skal længere op, tror jeg. Den skal derop på. 1, 2, 3. 5. Og så kan vi sove. Så kan vi sove. Godt, så skal vi have... Øjeblik, jeg kigger lige. Godt, så det vi mangler, nogle ting. Vi mangler... Så nu har jeg sat noget vand. Vi skal have Stonebridge oven på dem her. Sådan her, ja. Og så skal vi have fat i. Vi skal have lavet nogle pistons. Hvordan er det, man gør det? Der skal vi have... Hvad er det, jeg mangler? Jeg mangler noget træ. Hvad mangler jeg nu? Jeg mangler cobblestone. Nå, har jeg ikke masser af cobblestone her. Og så ved jeg, at jeg har over den anden kiste. 1. 2. 3. 4. Og 5. Sådan der.
og så skal vi tilbage. Sådan der. Og så er det, at vi skal placere pistonsene. Sådan her. Og vi skal placere observerne. Sådan her. Vi skal placere. Au. Vi skal ikke falde ned. Skal de en op? Jeg kigger lige. Så er der ned. Det var op behind the pistons. Der skulle der være. Au. Vi skal ikke falde ned, blev der fortalt. Fordi herop, der skal vi placere redstone, så det virker. Vi kan lige prøve at teste. Yes. Og så er det, vi skal have placeret alt muligt andet. Jeg kigger lige igen. Godt, og så det vi så skal, det er, at vi skal... sætte nogle redstone blocks her. Sådan der. Og så skal vi have nogle hoppers. Nej, det skal ikke være den vej. Det skal være... sådan der. Sådan der. Sådan der. Sådan der. Og vi skal have en hopper til. Sådan der. Og så skal vi have placeret... der. Sådan der. Og så sker der det, at vi skal lige have en kiste. Vi kan lige gå over og tage og stjæle en herovre fra. Prøv at se, der er masser af mobs hernede nu. Det bliver så ikke helt altid lige slået ihjel. Men vi skal lige, ja, vi kan bare tage den her kiste. Så ud som om den blev slået ihjel, den der. Fordi det vi så skal... det vi så skal, det er, at vi skal have en kiste her. Som det vil gå ind i, og så skal vi have... minecart-hopperen. Den kører så frem og tilbage. Og hvis sugarcane så går... Og nu tog jeg det selv. Det var ikke meningen. Vi skal placere nogle blokke herude. Og så tager vi noget... glas der. Sådan der. Og så skulle du meget gerne være kommet ned i kisten, ikke? Ja, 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 tak. Så vi skal lige have lavet noget glas.
så vi container det lidt. Vi skal have noget mere glas, så vi skal have noget mere sand. Godt. Lad mig poppe det ind. Har vi noget? Vi havde noget mere glas her, jo. Sådan der. Har vi mere glas? Vi har mere glas her. Glas her. Og ikke noget glas der. Og ikke noget glas der. Jeg vil gerne ind i ovnen. Ja tak. 7 glas. Så venter vi bare lige på, at de sidste glas bliver færdige. Sådan der, og så skal vi... vi skal ovenpå. Det er derfor, jeg har bygget den lidt her væk, fordi den larmer lidt. Ja. Sig mig... Sådan der. Så har vi en sugarcane farm.
Ja. Der fik vi også bygget sådan en. Så skal de bare have lov til at vokse og gro. Ja, nu er det også ved at blive mørkt igen. Og Per han hygger sig. Og spiser noget af græsset andet. Men jeg tror også, det bliver det for den her episode. Vi fik bygget sugarcane farm derovre, og vi fik kommet hjem igen helskindet med Per. Så jeg vil sige... Tak fordi I så den her episode. Smid gerne en like, hvis du kunne lide den. Smid også gerne en kommentar. Det er meget gerne med venner, bekendte og familie. Og hvis du ikke allerede har gjort det, så husk lige at subscribe, så du med på min kanal for fremtidigt indhold. Og så ses vi bare i næste video. Farvel, folkens.